Første dag i Wellington. Vi skal på museum. Skal pelse. Mangler pelse. Så er lige endnu en regnvejrsdag i New Zealand. Det er så lækkert. Som er et museum. Første verdenskrig. På et eller andet lands vinkler. Jeg ved. Jeg skal bare lige se, at det er noget med voksfigurer. Det er bare ikke noget. Lidt kultur i en blog. Høj kultur. Det her, det var sådan en mao i gate, som der blev skåret ud til en masse holdt i 1907. Der er bare en vild T-Rex. Bare lige kommer ind i billeder. Spray day goal! Det er så disappointing. Så har jeg også prøvet at være i jordskæld. Det var ikke så slemt. Kom an. Der er altså meget larm, og nu går vi ind og over i Teriato. Det er ikke en skid. En hjort? Am I not? I don't know. Der er sådan en rimelig nice udsigt her. Hvis man kan se igennem de tilregnede ruder. Nu har vi været rundt meget længe, og jeg har stadig ikke fået noget med noget krig. Det kunne være, det ville være i starten også der war. Jeg ved det ikke. Det er som at kigge i en skæ. This one, the next one.
Shopping i Wellington. Jeg lige han har købt et lille headset og Philips i JB Hi-Fi. Vi er på jagt efter regnjakke og alt muligt sjovt outdoor. Vi købte Morten og et hat til mig. Det er forskelligt. Og så var jeg også inde i banken, og de ville ikke veksle mine penge, fordi de var våde. Vanvittigt altså. Jeg kan lige bruge lidt penge til at gå værelse. Og det regner. Nå. En god stærk øl. Hvad så, papa, pussy og gå? Er I misundelige eller hvad? En liter bajer, russisk bajer. Det skulle være fedt, ja. Forresten, vi er 8-3 på hostel, altså internet. 8-3. Det er vanvittigt. Det er vanvittigt. Det er sindssygt. Jeg slipper på data.